Det her, det er så fedt, fordi du får lov at lege med noget virkelig dyrt legetøj. Jamen, altså, som lærling, du bliver lige så stille sådan hjulpet ind i de forskellige processer, der sker. Det kan fx være på et stort bearbejdningscenter. Det kan også være på en mindre drejebænk, altså, hvor du bliver hjulpet ind i, hvordan du bruger den her drejebænk, eller du bruger den her fræser. Jamen altså, det er jo fedt på den måde, fordi når du får udleveret en tegning, hvad skal man sige, så står du med det i hånden, hvad skal man sige, det her, som kunden har bestilt, hvad skal man sige. Så fra du går hen og henter et råemne, og du beslutter dig for, hvordan det skal spændes op, og hvordan du bearbejder det, hvordan du programmerer det, laver dit program, hvad skal man sige, en oversigt over det, hvilke værktøjer du vil bruge. Og så til du står med et færdigt emne, hvad skal man sige, som har de specifikationer, som kunden ønsker. Det er enormt fedt. Hvis man tror, at du får olie på fingeren, så skal du tro om igen, fordi det er et meget rent fag også, vil jeg næsten til at kalde det, fordi alt det beskidte, det foregår inde i maskinen. Det var i gamle dage, hvad skal man sige, du stod og fik borevand og spånder i ansigtet, så er det slet ikke i dag. Det er meget mere high-tech. Men altså, der er rigtig god mulighed for at tjene en god mønt, det er helt sikkert. Men der er en masse spændende faser i det, både med programmering og bearbejdning af de forskellige emner, og hvordan du sådan ligesom sætter det op, det hele, så det kommer til at køre optimalt. Både sådan af hensyn til maskinen og hensyn til værktøjet, hvad kan sige, og hensyn til mesters pengepunkt, for det her vil også gerne have, at det går stærkt, ikke? Jamen altså, det var da helt klart med ind over det der med, at der var noget fremtid i det, at det ikke var noget, som var forældet om 5-10 år, hvad skal man sige, og så var det egentlig ved at være udfaset. Men at det er det er et fag, hvad skal man sige, hvor at jeg er garanteret, hvad skal man sige, jobgaranti, hvad skal man sige, jeg er garanteret at blive udfordret dagligt egentlig. Både håndværksmæssigt, men også intellektuelt, ikke også? Altså, grunden til, at jeg synes, at det her det er det fedeste fag i verden, det er, at det er en blanding af et håndværksmæssigt fag og så et teknologisk fag, hvad man sige, hvor du har maskiner ind over det håndværksmæssige. Og det er noget rigtig dyrt legetøj, men igen, det er noget, man bliver hjulpet igennem, så der er ikke noget at være bange for. Lige nu, der har den lige taget et emne ind ud fra maskinen, som er færdig bearbejdet. Den er så programmeret egentlig til at bare tage det næste emne. Der er en palette her, som er fyldt op med rå emner. Den ved lige nøjagtigt, hvor mange der er på paletten, hvor de står. Alt sammen, det er noget, som du er inde over at programmere. Jeg synes også, en af de andre ting, som er rigtig sjovt ved det her, det er, at når du har bearbejdet dit emne, hvad man siger, og det er færdigt, du så kan få lov til at følge det igennem en proces, hvad man siger, som ender op i en større helhed. Altså, jeg er ikke engang færdig med min uddannelse, og jeg er blevet garanteret arbejde.